Vi har fået disse to rigtig fede Mercedes GLE 360 Coupé hjem. Begge to fra 2016 med 258 heste hver. Og det er faktisk ikke, fordi der er en helt stor forskel på de her to biler. Den her den har et AMG eksteriør, det vil sige udvendigt, og den her AMG interiør og eksteriør, indvendigt og udvendigt. Udover det, så har den her også en night package, de her sorte lister, sorte kantlister, sorte spejle, og så har den også nogle lækre sorte lister inde i kabinen. Men den er virkelig, virkelig nydelig, og tingene passer bare godt sammen. Prøv at se dækkene også. Prøv at se de her dæk og fælgene, som også bare passer sindssygt godt til bilen. Og vores night package, det gør så også synlig i de her lister, vi har hernede ved udstillingen. Bum. Det kan altså noget. Det sætter lige prikken ud. Og GLE Coupé her. Altså, prøv at se, hvor lækkert det er. Den lille bagende, der lige er trukket sammen, som giver det mere sportslige indtryk. Ja, det er lige mig, i stedet for sådan en stor klods. Lad os prøve at gå ind og kigge på den første her. Og det er jo min favorit. Fordi vi har det her. Selvom det kun er nightpacks, den har udvendigt, så har den også de sorte lister indenfor. Der er memory-indstilling i sæderne. Der er i øvrigt sorte lister helt vejen rundt. Harman Kardon-anlæg og sikker venner med et lækkert stort panorama-soltag. Den her bil har jo AMG eksteriør, det vil sige udvendigt, ikke interiør, det har den anden. Men faktisk vil jeg sige, at det gør ikke det store forskel, fordi indvendigt så er den her virkelig, virkelig flot, og så flot som ny næsten. Der er det ting, der skal være, der er det udstyr, der skal være, der er den komfort, man forventer i en lækker Mercedes. I og med, at det er en coupé, så har den et rigtig lækker sportsligt udtryk. Og det kan altså lidt der, i stedet for at det bare er sådan en stor klods, man kører rundt i, som mange Mercedes jo er, især de her firehjulstrækkere. Men lad os prøve at tage og kigge på den anden derovre, fordi den har nemlig AMG interiør også. Så udover det her, det er bare eksteriør, så har den anden også lidt indeni. Der er lidt forskel på sæderne og lidt på listerne, men jeg synes ikke, det gør en helt stor forskel. Lad os prøve at kigge på den her. Så i forhold til den grå GLE Coupé, vi kalder den The Dark Knight, The Grey Knight, så har vi jo den her perlemorsagtige hvid. Der kan man se, at den her night package, den ikke er så synlig, fordi der er kromlister hele vejen rundt. Det er der også nogen, der kan lide jo, altså. Det ser jo lækkert ud. Det kommer an på, hvad man er til. Men jeg vil sige, at hvis man nu var her og fru, så var det her måske mere konebilen, hustrubilen og The Dark Knight derovre. Jamen, det var til herren selvfølgelig. Jeg skulle i hvert fald køre ind, det er helt sikkert. Og vi har AMG eksteriør og interiør her. Det er jo faktisk også AMG fælge, man kan se her på. Det kommer an på, hvad man er til. Smag og behag. En super fed bil, det er der ingen tvivl om. Perlemor, AMG indvendig interiør. Nu skal jeg se, hvad det går ud på. AMG interiør her i bilen. Vi har trælister hele vejen rundt, brune trælister. Der er også selvfølgelig også noget memory i sæderne, memory seat indstilling. Og så selve sæderne, der er der jo riller i. Det er nogle større sæder også, man sidder lidt mere behageligt i dem. Vi har også panoramatag, der er Harman Kardon anlæg. Der er head-up display, der er det hele, der er de ting, der skal være. En anden ting, vi også skal se her, det er i selve instrumentbrættet. Der har vi lidt mere sporty udtryk, med som om det er sådan et sportsflag, der er inde i selve speedometeret. Jeg tror også, det går til det samme. 258 hestekræfter. Ja, vi kan jo ikke rigtig se, hvad vi kommer op på hastighedsmæssigt på de danske veje, men vi skal lige rive den ud en lille tur. Jeg tror, vi hiver dem med begge to ud faktisk og kører. Så ser vi lige, hvad de kan. Så er vi kommet ud i den grå af vores Mercedes GLE 350 Coupé. Og vi sidder rigtig godt i bilen. Vi har paddle shift. Der er masser af lækkert udstyr. Et super anlæg, Harman Kardon, spiller super godt. Dejlig læderpanel med de her sorte lister i den grå af dem. Og det passer jo til night package, som er udendørs. Men når man så kommer ind i bilen, så skulle man også forestille sig, at der var en form for en night package her. Fordi den grå og sorte udtryk, det gør sig synligt her i hele bilen. Vi har også det her udstyr, vi snakker om tidligere i bilen, med for eksempel memory seat indstilling. Så hvis der er forskellige brugere i bilen, herre, fru, søn, whatever, så er jeg bruger nummer 1, der har vi her. Fruen, hun er måske bruger nummer 2, kommer lidt længere frem med sædet, whatever. Men det går bare hurtigt at indstille tingene i bilen. Der er paddle shift, og det typiske med Mercedes, det er jo, at gearstangen sidder heroppe. I forhold til mange af vores andre biler, hvor det sidder hernede. Der er sport og komfortindstilling, der er masser af lækre knapper. Det hele er ikke digitalt, og det kan jeg jo godt lide, ligesom mange af de Porsche, vi har filmet, de holder stadig deres traditionelle knapper ved lige, og jeg kan godt lide at have en knap at trykke på. Vi har både ventilation og varme i sæderne. Der er 360 graders kamera hele vejen omkring bilen. Og
Det er jo nemt at parkere sig og nemt at se bilen med topview-kamera, som gør, at det bliver nemt at se, hvor vi er henne, og man nærmer sig nogle genstande, som man ikke skal køre ind i. Det er jo de her 360-graders-kamera, det er jo kun ved parkering, det er noget, man kan bruge og aktivere. Men det kunne jeg godt bruge på min egen bil nogle gange, når man kommer lige lovligt tæt på. Vi har forskellige indstillinger i forhold til køremuligheder. Der er jo den sporty version, hvor den lige giver ned en gang og frigør nogle ekstra heste. Og man får mere sportsundervogn og styring af bilen. Så har vi en komfortindstilling, som man kan bruge på vejen til Harzen. Ikke også? Der er luftundervogn, så vi kan hæve bilen, når vi kører. Og skal vi lige prøve at trykke på den her sports? Der er paddle shift. Skal vi lige give den gas? Ja. I forhold til en stor bil, og det er jo en coupé, som giver lidt mere sportsligt udtryk, jamen så er bagruden heller ikke så stor. Men den har til gengæld, altså man sidder godt, og man sidder sådan halvt i en sportsbil, halvt i en SUV. Jeg synes i forhold til, at det er så stor tung en bil, at den godt kunne klare lidt flere heste. Men i og med, at det er AMG-line udvendigt, og den anden har vi jo AMG-line indvendigt, udvendigt, interiør og eksteriør. Hvis man skulle op i en rigtig AMG, så ligger man altså også lige 200.000 mere for at få de her ekstra heste. Jo, det er sgu også noget at gøre med, at vi bliver lidt vant til alle de her fede biler, vi ligger og brager rundt i. Fra den grå GLE Coupé til den hvide, skråstreget Perlemors GLE Coupé, der har vi også en AMG interiørpark i. Der er faktisk ikke en helt stor forskel på de to biler. Nu er vi kommet over i den anden Mercedes GLE Coupé, den hvide af dem, Perlemors-agtige. Den har en AMG interiørpakke, og den har de her brune trælister. Den har et andet instrumentbræt med lidt mere sportsligt udtryk, og den har nogle større sæder, og der er stadig ventilation og varme i. Så det er faktisk ikke den helt store forskel. Det er sgu mere, om man er til grå eller til en hvid bil. Samme bil, samme årstal. Det er en 2016, og det er det begge to. 268 heste, og man kan tydeligt mærke, at det er det samme. Der er politiet. Man sidder godt i dem. Sæderne kan jeg godt mærke, der er lidt mere, der er lidt mere fylde i, og sportsligt udtryk har de også begge to. Kan du se, hvad jeg mener? Jeg kan godt lige bruge lidt mere riv, ikke? Han følger med derom. Ja, det er helt det samme. 268 heste. Og den har, når vi kører bagved, så lader vi mærke til, hvor bred dæk den har. Hold kæft, den har nogle brede, store, massive dæk. Og det er virkelig en flot bil at kigge på. Både foran, bagfra og på siden. Nydelig bil. Den har sådan et udtryk i bagspejlet. Flyt dig for fanden. Det var sgu fedt at prøve de her to Mercedes GLE Coupé. Og vi har masser af flere på lager, også i samme stil. Fornøjelse. Mit navn er Mark, testkører på Bilrum, og tak fordi I så med.